Hvad er dine forventninger til koncerten nu her? Ja, nu har vi taget første runde her, og jeg er helt sikker på, at nu bliver den trykket marks af. Ja, det er jeg også sikker på. God fornøjelse, god fornøjelse. To busser, der kommer og henter os. Glad vil du bringe.
Vi vil gerne sige tak, fordi vi måtte komme på Stengårdsskolen her på Rådhuset og lave Lucia-optog. Og Lili, det er en aftale, vi har fremadrettet. Altid Stengårdsskolen, der er her på Lucia. Det er lige så er det sidste mulighed for at få lidt autograf med borgmesteren. Det her, det er Rådhuset i Egedal Kommune.